We're waiting for one of the... How high with my... Han skal rulle igennem. Ja. Det brænder helvede der. Han skal kaste sig på ryggen. What is... Hot air balloon. Du kender reglerne. Are you joking? What are you talking about? What are you pointing at, an alien? Look at that. Du kender What reglerne. is that? It's an airplane, dummy. Are you joking? Are you joking? Are you joking? Are you Det joking? er et fly! Okay, den går opad. Er I dumme eller sådan noget? This is going this way. Oh my goodness. Det der, det er et fly. Nå. Ned på ryggen. Jeg må godt holde mig for hovedet. Ned på ryggen, ja. Drej ind i fuld omgang. Og op. Du skal hele vejen rundt på ryggen igen. Og op. Det var reglerne. Scanner trøjen af i hvert fald. Og du må ikke bande. brænde eller her? Okay, drenge, er I klar? Okay, det skal bare overstå, Simon. Det kommer til at ske lige meget. Der er også tisler. Det var ned i. Ned på ryggen i en fuld omgang. Og så op. Ja, du kan kigge efter, hvor der er Er en du klar? 3, 2, 1, go! Det var ikke så næst som det. Og ved I hvad? Det gjorde overhovedet ikke ondt. Var det overhovedet slemt det der? Det gjorde overhovedet ikke ondt. Det kommer sådan lige efter et par Det gjorde overhovedet ikke ondt. Jeg tror 30 ikke på sekunder. Jeg tror ikke, det gjorde ondt overhovedet. Jeg glæder mig til at se din krop om et kvarter. Jeg tror Det er ikke. efter nogle sekunder, det begynder at svine. Au, den potatoet der på. It's starting now. Så lige stille. Så nu stille, vi kan få det på kameraet. Prøv lige at vente rundt. Bare vent, det kommer. Han er faktisk ret, det er en flyver. Og så knæk den lidt igen. Bare vent, det kommer. Og så knæk. Ja. Det er du klar på at gøre igen, det der? Skal vi tage til det? Ja. Skal jeg gøre det på ryggen? Ah, det kom nu. Nej, jeg gider ikke mere. Tøs! Det bliver noget, der tæller.